zusammen. Und der ist zum Beispiel in der Kippe. Oh! Ja. Ha. Und Fleckels. Und Fleckels. Elle bleiben. Oh. Ja, ha. Let upgrades. Ich habe nicht mehr. Ich kann nicht mehr. Meine Waffe, die hat so Protection. Das ist immer nice. Der ist jetzt gegangen. Weil ich nicht mehr das Fleckle. Und dann ist es aber nie. Kann noch lange. Ja, hier geht's ja die Tikoma. So. Das ist der Weg, um das ja die Tikoma. So. Perfekt mit. Atem. So, wie ist das? Vielleicht noch. Ja, lige tilbage, når jeg er der. Der kommer igen. Åh, sådan der. Åh, sådan der. Så fik vi taget det checkpoint. Vi har overtaget det her. Det er easy. Easy. Så easy. Sådan. Sådan. Det er Wisdom, og jeg har nogle hjælper. Skal bare lige flække lidt. Det bliver rigtig sjovt. Sådan. En flækker. To flækker. Hvad er der for lige at vokse? Han kan lave sin et. Nej, nej, nej. Jeg har ikke nogen chance. To flækker. Nej, tør jeg. Kommer lige tilbage lige lidt, så får jeg lige Thomas. Okay, vi er tilbage i hvert fald. Men, ja. Det var en, det var da, det var da en, en velkomst, så vi fik der, var Thomas? Ja. Men vi står oppe i huset, og vi skal flække nogen. Ja, vi skal ud i flække nogen. Fik lige Thomas med. Er du ude at ramme? Ja, ja, jeg har lige ramt. Jeg tager lige nogle flere pile. Jeg kan ikke ramme. Jo, det er det for mange. Og nej, han må ikke skyde mig. Ned med ham. Okay, du hopper bare ned og bare tænker, at I skal... Ja, men så er jeg blevet flere ved. Det er så meget noget. Ej. Hvor er en, der skummer ned? Jeg skal bare skymme af 150. Ja, ja, sådan der. Ham der, han er, jeg tror han er low. Skal du være ham? Ja, jeg tror bare. Ej, var det ikke gribskin? Hvad var det? Jeg ved ikke, om det var gribskin. Åh, oh. Der kom en bagfra. Bare flække løs på mig. Wow, så lige når jeg var nede i vandet. Så er der ikke mere fire speed på. Nej, jeg er 149. Er du 149? Ja, så er næste gang stiger. Ja, det er det her. Det er mig, Thomas. Det her er det ene. Det bliver sidste gang, at Thomas han nogensinde er hernede igen. Nej, jeg kommer ikke hernede igen.
Med mindre. Nej, det tror jeg ikke. Og vand er nemlig givet. Men Thomas? Ja? Godt ved, at jeg kun er level 18. Men jeg kommer snart op til dig. Nej, det gør du ikke. Jo jo. Skal vi tage en emo i? Nej. Sværet. Bag dig. Sværet er bag dig. Nej. Du vil lige dræbe mig i strømmen. Nej, jeg lavede ind. Nej, jeg vil ikke dø. Jeg vil ikke dø. Nej. Jeg vil ikke dø med mit redstone. Har du ikke massen? En stack af 5. Jeg købte det. Fra verden. Det var ikke guld, ikke? Ah. Jeg har ikke været så mange. Ej, jeg fik ham ikke. Det der fejerspæk, det er altså virkelig irriterende. Ja. Det er rigtig godt, jeg har fået. Mhm. Skal du også få det? Om jeg også skal have det? Ja. Jo. Jeg skal vel også have det, ja. Det er lidt nok, ikke? Ja, det er det. Men det er også lidt nok at drikke, hvis man har hjælp med SV. Altså 5. Det har jeg også. Mm. Det koster bare 5.000. Ja, det er dyrt. Det er meget dyrt. Nej, jeg kom til at kigge i min ender til, så stod jeg. Du kommer til at smide noget bjerg? Ja. Nej. Jeg kommer til at smide en stak redstone med det. Det er makro på. Det var ikke så meget. Nej, det var ikke så meget. Det er mere ja. Rip. Men skal vi bare så lade et redstone? Men jeg skal sælge en redstone. Ja. Jo, er det ikke på det der marked? Hvad er det? Du får 700 på en stak. Kan det? Ja. Hvad skriver jeg så? Jamen, skal jeg lige noget dumt. Så må vi se, om jeg har nogensinde for ja, 150. Tillykke til Thomas FCP, der lige er stedet i 150. Hvad bliver 150? Yeah. Ingen. Der er noget dør så sidste gang. Ja. Yeah, ingen helt mere. Det er... Ja. Ja, det... Det er sjovt. Ja. Ikke mig. Nej, ikke for dig. Jo, det er faktisk så sørgeligt for dig, fordi alle dem, der er der... Nej, jeg er død. Du er? Nå, men... Thomas, alle dem, der er derude, de er sindssygt OP. Ja, de er rigtig gode. Hvad mener du? Skal jeg måske være så... Ja, det må man meget gerne. Du sparer en whistle i hånden og skriver det her. Ja. Og jeg glemmer, at jeg synes, at jeg er. Ja. Ej, jeg kan ikke... Okay. Nå, jeg skal jo M.A.G. Jeg er dårlig til at skrive. Omgang. Og der. Og så bare, hvis der ikke er whistle i hånden. Ja, det har jeg også. Åh, nej. Jeg skal ikke nå. Tror du godt, jeg kan sælge det for 700? Oh, det er 7.000. Har du så gjort det, Thomas? Jeg er sådan omkring 7 stik. For 700? Ja. Så burde jeg nok også godt kunne. Medmindre jeg bare slet ikke er heldig. Jeg er bange for den anden arena. Jeg går sammen med dig. Okay. Selvom jeg tror ikke, jeg må faktisk. Jeg tror godt, du må. Jeg har været nede før. Ja, men det... Eller nede på Icebreak. Ja, Protection 3.
Ja, wenn er gut. Bartje folgt, dann ist er von Epic Gear. Na, Wie die das Bart. glaube ich, die Pfeffer haben. Ja, die noch Bill. Vorhin ist eine Niedergötter. Die Nagelbaum war. Die absolute Heidemontur. Ja, aber lit. Aber in der Bam Bam zu deinem Slavic, mein. Das ist der Schluder. Ah, ja, du. Mit ja, da war die Idee, der auch. Oder was? Ja gut, das ist gut, was er ist. Ei, darfst du mal. Ja. Ich war spielen. Ah, du bist ein Händler. Naja, so gut bin ich. Kann ich gar nicht gehen. Also, das ist hübsch. Du kriegst du immer noch. Du kann mich mal was hören. Ich bin. Oh, ja gut, hätte ich hier. Ja, Nagelbeil in der Eihäkulek. I hack you leg, I am leg. Und du Hacker. Ah, you kill? I will, du schreckst einfach. Ja, will er. I kill du. Ja. I. Ah, ja, stehe aber. Ja, ich krieg drei von der Stone. Ambas. Ich glaube, mir ist noch Zeit. Okay, der Weg. Mein Team. Wollen wir eigentlich nur Gier? Sonst kann ich. Ja, warte mal so. Nee, weil. Stilling. Ein Abbau von der. Der geht rund. Ich bin ja richtig, richtig rund. Einmal so an der. Ja. Der ist sehr gut, das Gier. Nein, nein. Ich genug. Ich genug. Aber nee, du siehst mal noch du tot. Ja, tot. Okay, so komm, mit mir. Komm ich. Ich hab dich auch gefunden. Ja, wie ist der? Ja, hier kommt der auch. Genau. Okay, så står vi lige her. Ja. Og så skal vi tage af. En med meget godt gear. Og en uden noget gear. Ja, du er ikke. Men hej. Vi ses. Hej.